Jamen i dag der har vi et arrangement med besøg af en mesterkok og madpakkens historie. Madpakken har vi jo som fortælling inden for anlægstiden, og der blev det almindeligt med, at man laver madpakker. Og anlægstiden er noget, vi optager os rigtig, eller der optager os rigtig meget her på museet. Så vi har anlægstiden som fortælling og madpakken som en væsentlig del af det. Hvor mange børn har I haft igennem i dag? Altså indtil videre har vi haft 60 stykker, måske 65, og vi håber da, at vi kommer op over 100, måske 150. Vi er optimistiske, så det har indtil videre været meget succesfuldt. Hvad tror du, børnene de får med herfra? Jeg tror, at de får med, at jamen, det der med maden, det er faktisk noget, man ikke bare lige går og får fat i køleskab eller i en fryser, men noget, man selv skal producere, og det er det, der vi gerne vil have ud af dagen i dag.